Oh, fuck! Serious. Mathias! Mathias! Hvad fanden laver du her, mand? Skolen er sgu da lukket. Ej, for helvede din sans. Hvad fanden laver du? Vi havde jo fri. Ja, den er god med dig, mand. Kommer du ikke lige herind? Jo. Kom nu. Hvad så? Hvordan kører det? Fint. Hvordan er I kommet ind? Vinduet står åbent, altså, jeg ved ikke, hvad der sker. Hvad laver I? Ja, mig og nogle af mine homie, vi så bare og chiller lidt og drikker nogle bajer. Øl? Ja, yes, skal du med ind og have en? Hvor har I fået øl fra? Det er mig, jeg har bøffet fra min far, altså. Du ved. Jeg ved ikke lige, hvor god det er, jeg kommer ind. Jeg har lovet mor, at jeg skulle komme direkte hjem efter skole. Ej, kan du ikke komme ind og tage en øl? Kom nu. Ej, jeg ved sgu ikke lige, hvor god det er. Jo, kom nu. Kom så. Jo. Nej, okay. Ja, hvis lige på de andre, ikke? Jo. Ja. Hej. Nå, hvad så skal du hente smøg? Fanden hente smøg, mand. Den nikotin, det er fandme. Jeg tror, du er... Har du noget ild? Hvor mange gange skal jeg sige til dig? Du skal have dit eget ild. Godt nok. Få det sidste gang. Hvad så? Hvor langt har jeg så siddet her? Jeg skulle da flere timer, mand. Så må I være rimelig fulde. Nej, for helvede, mand. Jeg skulle da drikke to af de der kasser, mand, før jeg bliver skrivet. Jeg kan fandme drikke to kasser, mand. Jeg er fandme syg. Ja. Så Lukas, er du snart færdig med din øl? Jeg er ikke kommet så langt endnu. Ej, kære her, mand. Fucking svans, mand. Det er sgu da helt vildt. Nej, du drikker som en kælling. Nej, for at se det. Hvad så? Jeg gider ikke det her mere, mand. Nu skal vi fandme være stive, mand. Drik en slumpen bajs. Og større, mand. Jeg må egentlig ikke sådan drikke endnu med mine forældre. Så jeg bliver bare over. Hvad sagde du? Jeg siger, at jeg må ikke drikke endnu. Må du ikke drikke? Nej, ikke endnu. En øl? Nej. En lille fucking øl? Nej. Prøv lige at høre ham. Hvor sagde det? Hvad fanden sker der lige for dig? Prøv at, hvad fanden sker der for din mor, mand? Skal du bare en fucking lille øl, mand? Hvad fanden, mand? Det er seriøst. Hvad fanden? Nu klapper du kraftedeme den bajer op og drikker, mand. Ja. Hvad siger det? Sådan. Så tager jeg en. Så lad os det. Skål. Skål. Jeg har aldrig haft det så sjovt før. Du skulle til at komme noget mere ud. Fuck ja. Yeah.
Og vi hjælper lige. Fordi dreng, hold lige kæft. Dreng, jeg slår dig. Fordi... Fuck, man, der kommer sgu da nogen. Mikkel! Fuck dig, man! Fuck jer, man! Hvad fanden?